Og det er han også ry for, at han gider ikke at så lave brænder og mindre lort, det siger bange. Jeg ved, den kan. Jeg har set den før, og jeg har set den i hvert fald igen. Og allerede med udstykkerne stikket op igen, og manifoldene stikket op igen med hjelmen, hvor den skulle være. Og ude ved forskærmene. Det lyder som noget, der skal lave noget kontra. Og han har dækket med masser af mønster på, kan jeg se, og ja, lige et øjeblik, jeg skal lige spørge, om han har kunder i vognen. Lige øjeblikkerne. Har du kunder i vognen? Forretningen er lidt død i det, siger han. Kan I se René der røg? René, giver du give dem noget røg? Vil I have meget, eller vil I have lidt? De siger meget, vil du give dem meget? Kan de sige bange også? Okay. Han vil gerne vise, skal vi gerne have, de siger bang! Ja! Må du høre det? Så tager han gasmasken på. Det er der nogen, der tænder på. Men han tager gasmasken på, så det tegner godt. Og med helt friske dæk, så ved jeg, at der bliver i hvert fald ølpause nu. Så skal vi ikke lige starte med at sige skål! Skål! Kan du se? Ja. Hvorfor? Så ser det sgu ud som om, at Renés forretning gik ned. Ej, hvor det var i help, I faldt til, hvor det var, det kunne give til. Ja, det synes jeg sgu nok alligevel. Hvad så? Hvor er en smøg? Nej, du skal ikke drikke en smøg, du skal ikke tage en smøg, det kan slå dig ihjel sådan noget her. Har du været sætning? Nej. Er det okay? Det er nemlig. Du har gasmasken, ikke? Nogle røg ind, hvorfor fanden i helvede, så er det ikke bange? Nå, okay.
Vi er med derude af, Jesper, eller hvad? Ja, det var blevet varmere, og der kom røg i gasmasken, og det er selvfølgelig noget, vi skal justeres med det. Har du andre dæk med Hvor går I hen? Vi skal ud og køre nu her. Får du så Det er se bange 4. senere? Ja, men vi skal lige ned med Okay, jeg tror, du ser bange senere, men gider jeg se noget, der siger Nede bange? hvad? Og det kan du høre det? Vi bliver her. Han kan ikke høre det, gider se noget, der siger bange! Kan du høre det nu? Det er her vi kan så. Prøv lige at høre. Dommeren kan høre, jeg er her. Nu er det altså min tur til at sige noget her. Og jeg spurgte publikum, om de kunne lide at høre noget, der sagde bang. Og så kommer jeg i tanke om, at i går herinde var der noget, der sagde bang. Og det var en gearkasse. Kan du huske det på Team Far 57 og Chevrolet? Ja. Jeg gik derned senere og trøstede ham lidt, og så synes jeg manglede en af hans makkere. Og så siger jeg, hvor er han henne? Han er ude for at finde en ny gearkasse. Og jeg har fortalt publikum lidt om den der powerglide der. Vi skal have Team Fart ind nu. Det bliver vi nødt til, kan du ikke lide? Vi skal lige have Team Fart ind. Så gik jeg ned nu og spurgte, hvad fanden der foregik, fordi 10 minutter i har jeg fået at vide, der skal være fri bane heroppe. Så kom han ud under bilen med det værktøjet i hånden og sagde, nu er jeg der. De har været ude at køre på klokken 9 i går aftes, skruet til klokken 4 i morges, skruet videre indtil for 1 minut siden, og nu kommer Team Fart ind med en ny gearkasse på, og er klar til at sige bang. Jeg ved jo så rent faktisk, de har været i Silkeborg og hentet den i nat. Ja. Så skal vi ikke lige starte med måske at slå bilen der, eller skal vi bare lade lortet brænde? Hvor fanden i helvede vores brændsvend? Lad lortet brænde, det går ud af sig selv på et tidspunkt, det er nemlig rigtigt. Jeg ved lige, hvad de Silkeborg er, der er en gearkasse, de har knoklet som heste for at få den færdig. Og de har skruet lige indtil nu, for at kunne være med i konkurrencen, og de ved, at dysten er hård i år. Fordi der er utrolig mange konkurrenter. Så skal vi ikke give Peter for Team Fart en kæmpe stor hånd, mens jeg gør det. Sådan, mine damer og herrer. Og lige da jeg var over hos Peter Clausen, som kører hos Team Fart, bad han mig om og nævne for jer, at uden hans sponsor var det her aldrig gået. Så Peter Clausen, han sender en venlig tak til sin sponsor, og det er dem, I kan se på vognen, for at det her også i dag kunne blive en realitet. Så skal vi give Peter Clausen en ordentlig hånd, nu når han kommer ind på banen. Se om vi kan få endnu en gang ud for Peter Clausen og hans fantastiske team.
Ja. Så bliver det spændende, hvad vi har i ærmet. Jeg har hørt, der var en rangerer.